brugt, så koster det for mange penge for dem at sætte det i stand, så har brugt nogle penge og sådan noget, og så står dem, og så laver de sådan en flyverforening, en gruppe af mennesker, der laver sådan en jetjab-forening til at renovere og vedligeholde et eller andet. Så nogle af dem kan jo så flyve i den jo. Og nogen som mig kan få lov til at komme tæt på flyet og røre ved det og arbejde på det. Og komme som interesserer sig for jægerfly, så man så kan komme helt tæt på og få lov til at, vaske og, røre ved det. Så. Og måske få en bagsædetur, betale penge og få en tur af bagsædet. Hvis det er sådan et to-sæders, nu tror jeg ikke, at det der MiG 21, det er et-sæders. Så det er jo det er ikke så godt at købe sådan et MiG 23, og hvis der er vist to-sæders versioner, er jeg ikke sikker på. Men du kan se, det er meget, meget farligt, bruger af dine missiler og våben og sådan. Bomber, den kan smide ned i hovedet på folk. Så det er alle de... Der står, flyet har været pladet af sikkerhedsproblemer siden 1970. 170 indiske piloter blev dræbt. Det er så en operationshistorie, de landte så Indien. Indien har haft mange flere hundrede af dem. Indien har været de største bruger 1961. Står ikke, hvor mange der står sikkert, hvor mange der er. Jeg er også svært at være træt og sådan noget. Og min lejlighed, jeg ved ikke, hvor mange der er. 1200. Så man kan altså finde en med, hvis man kan finde en god en, brugt den i Indien. Der er 1200 af dem, så de står altså rundt omkring i Indien på indiske airbaser, indiske militære lufthavn, men der kan man altså ikke bare være ind. Man kan sætte dem på satellitfotos, man kan finde. Hvis man ved, hvor de der indiske militærbaser er, så kan man kigge på det på satellitfoto og finde dem. Der er så 170 indiske piloter blevet dræbt. Der er et eller andet Kargil-krig, jeg aldrig hørt om. Indien og Pakistan. Så er der Indien og Pakistan-krigen. Jeg gider ikke at læse om alt det der nu. Fordi jeg er ved at læse om de fly. Men de er jo så både brugt i de krige. I den der krig. Så er det Indonesien. Der har fået 22 af dem. Så de står rundt omkring. På flymuseum og sådan nogen. Kan flyve stadigvæk jo. Bare stået i Vietnam, bruger dem også. Hvis de bare stået i hjørnet i en hangar i overvis, så kan det jo så godt ligesom en gammel bil, der har stået i en garage i 30 år, kan man også starte jo på et tidspunkt. Man lige putte noget strøm på, luft i hjulene og benzin og sådan noget. Sådan kan man også gøre med sådan nogle gamle nogen. Så der er mange, der gerne vil have sådan en, så man smider altså ikke sådan nogle fly ud. Man skotter altså ikke sådan nogle. Så længe skroget er helt, og der er hjul og motor, så er der altså nogen, der gerne vil have sådan noget. Også bare om skroget var tomt, så er der nogen, der gerne vil stadig kunne købe det. Det er så Vietnam. Så de står, som monument står et eller andet sted. Står de et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Det er sådan en vietnamesisk mic. Men der er så kun én motor på. Det betyder altså, at får man motorstop, jamen så rører man altså ned. Jeg tror ikke, det er ikke lige til at lande. Man lander ikke en græsmark med sådan en. Man lander ikke på en kornmark med sådan en. Den er simpelthen for tung til. Så derfor skyder de så ud. De har også nogle sæder, de kan skyde ud. Skyder de ikke op med en faldskærm. Skal man så bare gøre, hvis man flyver op på hovedet.
for, for det er jo ikke ufarligt. Nej, hvis den kringer vender på hovedet, og man skyder sig ud, så skyder man jo så lige ned i jorden, jo. Skal man da, kan man gå op, så skal man selvfølgelig være højt op. Skal man renovere sådan en, så det var en god idé, der er to sæder på, sådan at man kan have nogen med. Så den står som på et museum. Så der er mange, der gerne vil have sådan en. Også MiG 15 og 17 og 18, bare så længe der er jet på. Og i Rumænien, sådan en gammel MiG. Det var altså også en rigmand med rumæner, der gerne ville eje sådan en. Men altså, nu er der så kun et sæde i, så betyder det, at man selv skal kunne flyve. Men der er så ikke mange, der kan flyve sådan en. Så det er altså lidt nemmere, der er to sæder i. Det er så Bulgarien, men de bruger dem, har brugt dem i Østeuropa. Nu springer jeg jo så op, det er Rumænien, vi kommer til, fordi jeg glor på Angola, kommer til at lige skal tilbage igen. Og så Vietnam, har brugt dem, og Israel, arabisk Israel konflikter, har brugt en masse af de der konflikter i Israel, arabiske lande, konflikter, alle mulige krige dernede. Og de brugte dem. Og den bruger dem nu, den der Syrien Civil War. Der er jo stadig krig i Syrien Air Force, hvor jeg har den åbent. Jeg skal også læse den. De bruger de der MiG-21 til at køle bomber ned i hovedet på civile og bygninger og sådan. Og Libyen, Egypten, krig han har været. Iran, Irak, Iran, Irak, krig han har været. Så Libyen krig, der har været flere gange, der er Libyen krig nummer 1, 2, 11, for der er krig hele tiden dernede. Så der er både version 1 og 2 og 3 af deres krig. Konflikter hele tiden dernede, også Afrikas Horn er hele tiden, også alle mulige konflikter og krig dernede i mange forskellige versioner, så forskellige årstal. Og Angola har der også altid været noget krig. Der er også noget krig, balladene ligger nu, der er landets militær. Ligas, ikke Nigeria, men Liga. Duplikere med åben flight radar. Der er et land, der hedder Niger, N-I-G-A, som ligger nord for Nigeria, som er et andet land, det staves anderledes. De har deres militær, har lavet militærkup. De er sikkert også gamle, når de ligger dernede. Og det er sådan vist muslimsk i nord og lidt kristen i syd. Når Liga ligger derinde i Sahara. Ja, de er nok meget muslimsk op i nord ude i ørken. Og så, hvis man nu ligger Liga, ligger nærmest hele vejen i ørken. Der er på en lille smule sydlig del af landet her. Men der er ikke flere, der er krisen lidt-agtigt nu. Derfor så flyver de udenom nu. Men det er sådan Liga. Det her. Der er altså kun, der er ikke mange, der er lufthavn, der ligger. Gades, jeg ved ikke engang, hvad hovedstaden hedder. Men det er sådan nogle steder, man kan finde sådan nogle gamle MiG-fly, står rundt omkring bag hangar, så kigger på Congo og sådan. Står rundt omkring, der ligger noget, der ligger nogle gamle fly. Det er sådan man kan se, man skal så kunne kende dem, hvordan de ser ud ovenfra. Men så nemmere at læse Congo. Congo og Angola har brugt dem. Jeg ved ikke, om man kan se i Syrien. Må lige hoppe til Syrien. De er i Syrien.
Damaskus. Det er jo så en civil lufthavn. Mange gange de har også militærfly. Så der står ligger det rundt omkring der. Det er alle mulige gamle russiske fly. Det er sådan nogle russiske propelfly. Ej, det er jo så lufthavn i Damaskus, så de ligger sådan rundt omkring. Det er sådan et gammelt, ligner sådan et gammelt Antonov-fly. Det er sådan et gammelt, eller en gammel privatjet, eller andet. Det står sådan lidt rundt omkring. Jeg ved ikke, hvor de der, man kan se mere på. Militærbaser. Det er sådan et, se, der holder en hangar der. Ja, det er jo så det er Damaskus lufthavn, jeg kigger det her, de flyver bomber. Så jeg ved ikke, hvor de ligger henne i Syrien. Jeg ved ikke, hvor deres militære lufthavn ligger. Det er så svin, de ligger der. Det ligner sådan nogle gamle Boeing 737. Sådan nogle gamle McDonald's, MD, McDonald Douglas, alle mulige gamle. Og sådan et transportfly eller andet. Nej, det er jo så en civil lufthavn. Jeg ved ikke, hvor deres militære lufthavn nogle gange. Det er fordi deres civile og militære lufthavn nogle gange er bygget sammen. Så der er en landingsbane her. Det kunne så være. Der står ikke nogen militærfly. Jeg ved ikke, hvor deres airbases ligger. Og der er kun den blå dims. Så jeg ved ikke, hvor det ligger hen. Ligger et eller andet sted der. Damaskus. Nej, det er super ind. Det er svært at se, fordi det er ørken, så er det sandt, det fyrer ind. Du ser, hvis jeg skal zoome så meget ind der, jeg kan næsten ikke se noget, hvis jeg skal gøre sådan her. Jeg dækker ikke. Det er svært at se, når man zoomer sådan ud. Det er svært at se de der runway, fordi de bliver fyldt af sand. Så der ligger noget der. Det kan være en militærlufthavn, sådan lidt. Jo, det er en militærlufthavn, der er bare ikke nogen fly. Så de kunne så holde der, der er så bare ikke nogen her. Af et eller andet grund, der er ikke nogen fly, men det er sådan en. Og der holder noget der. Der holder ikke nogen jægerfly. Jeg ved ikke, hvor de gemmer dem hen. De gemmer de der jægerfly et eller andet sted. Se, der ligger noget der. Ellers så ligger der er en helikopter her. Jo, der er sådan en syrisk. Der er sådan en, de har brugt. Men der holder ikke sådan. Jeg kan ikke se nogen jægerfly. De holder selvfølgelig også inde i sådan nogle bunker så her. Så der ligger vinger, der ligger lidt vinger. De holder derinde under sådan nogle halvtag. For at beskytte sig mod, de holder ind under her for eksempel. Nej, de er kamufleret, der ligger der for eksempel. Det er en bunkers den der. Det er sådan en bunkers, kan køre dem ind under her. Så derfor jeg ikke sådan lige kan se dem måske. Jeg tror ikke, der er nogen fly, der ligger også en der. Så kommer flere. De ligger, man kan ikke se nogen, der holder, men de er jo så kamufleret derinde. Så det her er en bunkers. Det kan godt være, at der er nogen her. Men de holder så ikke ude for i solen. Det ser også godt bombet ud, men der er krig.
Nej, de holder ikke bare ud for, fordi så er der sådan nogle af de der oprør, kan jo liste tæt på og skyde på de fly. Inden for byen, så skyder de ind mod deres parkerede fly, så de holder dem ikke, der ligger noget der. Så man kan hoppe til Angola eller Congo eller sådan. Men det er jo stort, det er jo kæmpe, skal zoome endnu mere ud. Afrika er jo enormt stort. Nu ved jeg ikke engang, hvor Angola ligger. Den ligger hernede. Men det er jo civile lufthavn, men mange gange der ligger noget, men det tager mange timer. Jeg kan ikke lige gøre nu, for det tager flere timer at gøre, når man ikke ved, hvor det er. Men de ligger der, for eksempel, og holder et fly der. De står sådan rundt omkring. Et lige her, og der står der et der. Vi skal nok ind til hovedstaden, hvor præsidenten, jeg ved ikke, hvad hovedstaden i Angola hedder. Vi skal nok kigge på det, der er en præsidenten bor her. Så, jeg ved ikke, hvor hovedstaden ligger. Jeg må lige zoome ud igen, for det skal lige, hvad hedder hovedstaden i Angola, ved det ikke. Det kan man se, hvis der er nogle fly. Ej, det er Luanda, hedder det. Luanda, der har jo kigget på det før. Det er præsidenten bor her i Luanda, som skud på... Der ligger nok en, der er noget med, at de vil bygge en anden lufthavn, har kigget, husk, der ligger sådan en ufærdig lufthavn dernede, nemlig her, ligger der noget ufærdigt, der er også et fly, det er jo et civilt fly, der står ikke, hvad det er for noget. Det er sådan en ufærdig lufthavn, men det er så en civil en. Det er så løbet tør for penge. Der er så meget korruption dernede. Så der er de så stukket. Alle har stukket penge i lommen. Det er jo så, de er aldrig blevet færdige. De får bygget nogle runway. Det er sikkert lånt penge af Verdensbanken eller sådan. Bygge noget, der ligner terminaler. Så er der ikke noget, der som helst, der virker. Alt er sikkert blevet pillet ud og stjålet og så. Og alt der kan skrues ud og sælges, motor og alle mulige mærkelige ting. Og lamper og alt hvad der kan sælges, og så sikkert skruet af. Der er kun asfalt kan man ikke sælge en runway. Så de har så sådan en lufthavn derude, har kigget på den. Og det er garanteret en, det ligner sådan en kineser lufthavn, garanteret Kina, der har bygget. Du kan godt se, det ligner sådan en moderne lufthavn, der lige knaldet ned. Det er simpelthen en, der Kina har bygget. Lad os lige kigge på deres gamle lufthavn. Nej, Kina kan bygge sådan en lufthavn der på 2 år eller sådan noget. Og det er så deres, men det er tit, der er sådan lidt militær. Det er nemlig der holder deres, det er så militære transportfly, holder der her. Og nogle russiske, det er nok sådan nogle russiske helikopter. Og privatjets. Og her holder der noget, der er noget der for eksempel. Der er sådan gamle nogle jægerfly. Det her er nogle gamle jægerfly eller en slags. Det er ikke
Akademik 21. De holder sådan rundt omkring.